samtidig. Det er alle mand. 1, 2, 10. Ja. 1, 2, 10. Skal vi se? Hvilken en skal det være? Det skal den med tidsrejse. Nå, fortæl os mal. Nej, stop. Den med... Claudine, stop lige. Den med instrumenterne. Okay, hvad skal være for instrumenter? Tromme, guitar og trompet. Okay. Ja, det er det, du bedst kan lide. Nej. Dam, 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 dam. Hvem synger for? Ik hoor nog niks. Ruben har fødselsdag, det har han jo, og det er i dag. Ruben har fødselsdag, det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevel. Og hør nu her, hvordan vi trommevel. Ruben har fødselsdag, det har han jo, og det er i dag. Ruben har fødselsdag, det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle guitar spiller. Hør